Crazy H. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten, hvor vi i dag skal teste det her stykke FDF merch, der er et FDF svedbånd. Og du tænker du sikkert, Martin, hvordan tester man lige et svedbånd på andre måder end at tørre sved af? Det ved jeg ikke. Så det prøver vi. Så på med svedbåndet. Kapow! Så kan man lige vise det frem. Kapow! Nej, det skal vende den anden vej. Sådan der. Kapow! FDF! Ja! Yeah. Det matcher kapow på min skjorte, og det er det gamle logo, der er på. Så kan I se, jeg sveder. Jeg ved ikke, om jeg sveder. Sveder jeg? Det kan I måske se lige om lidt. Nu gør jeg sådan der. Vi tager i hvert fald snart som min pande. Nå, men det virkede meget godt. Tak fordi I så med. Hej. Nej, hej. Det var for sjovt. Nå, jeg har været ude lige at hente sådan lidt vand. Og nu prøver vi lige at hælde sådan lidt vand ud på bordet. Nej. Wow, der er en, der sveder meget her. Wow, sikke. Kan I overhovedet se det her vand? Skal det være her? Ej, vi rykker. Okay, vi prøver det en gang til. Vi rykker lige noget vand herfra. Sådan der. Nu vil vi have lidt vand på bordet, og nu prøver vi lige at bruge svedbåndet. Kan I høre det? Det bliver meget vådt. Der svælger meget vand. Vi prøver at sætte det på. Ej, det er lidt ulækkert nu. Det er stadig tørt på indersiden. Det er meget lækkert. Så jeg vil gøre sådan her. Logoet suger ikke så meget vand. Kan man vende det rundt, hvis man lige sådan sveder rigtig meget? Ej, det er ad. Så tør sved op. Den anden side sved op, ja. Yeah. Så. Jeg har måske bare i virkeligheden tørret bordet af. Godt. Hvis man lige skal tage ja-hatten på, så er det et super sejt stykke merch og et super sejt svedbånd, man kan blære sig med, hvor man kommer fra FDF. Og det kan tørre vand op. Alt det her vand, jeg har hældt på bordet. Eller jeg ved ikke, om det har taget det op, men det er i hvert fald... det er måske i virkeligheden bare en god FDF-klud. Armklud. Det er det nye. FDF-armkluden. Køb nu i 55 grader nu. Nå, og det leder mig til, at hvis man lige tager nej-hatten på, så tørrede den jo faktisk ikke sådan rigtig sådan... Eller sugede ikke rigtig vandet, det tørrede det bare sådan lidt rundt. Og den fnuller sådan en hel del. Hvis vi lige skal tilbage til... Ja, for det var lige noget, jeg kom i tanke om faktisk. At når, hvis man gjorde den her sådan våd og tog den rundt om håndledet, så er den jo faktisk meget rart på sådan en varm sommerdag. Og det er jo egentlig meget fint, hvis man har sådan et stykke vådt stof til at sidde rundt om håndledet, så bliver man ligesom kølet ned. Det kan godt ske, at alle, der skal til stor lejrbål på landslejr, skal have sådan lidt fugtet svedbånd med, så man lige kan sige, det er godt nok varmt i dag, det er godt nok varmt i dag. Og så har man det jo faktisk bare rigtig, rigtig godt. Kan vi lave sådan en her? Sådan en både ja og nej, så er det faktisk et meget sjovt stykke, ikke et stykke tøj, men en wearable hedder det. Nå, tak fordi I så med i denne her video, hvor at jeg kiggede på, hvad et FDF svedbånd eller FDF armkluden, den kan. Det er ikke sådan der, bom. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I kan se, når vi sender en ny video ud. Og husk at se nogle af de andre videoer, vi laver her på kanalen. Tak fordi I så med. Hej hej.